København, april 2007. Hovedstaden summer af liv i gaderne omkring Kongens Nytorv. I 1880'erne og 90'erne var de samme gader og stræder genstand for forfatteren og journalisten Herman Bangs nysgerrighed og beundring. Det var her, som i resten af København, han hentede inspiration til mange af sine reportager og romaner. Læsning, der ifølge forfatteren til bogen Herman Bangs København, Martin Særlang, er tidløs læsning. Han er en af de på mange måder mest aktuelle forfattere. Han er stadigvæk en forfatter, hvor man tænker, hold kæft, hvor er han ny, hvor er det moderne, hvor er han oppe i tiden, så at sige. Klaus Rifbjerg er en af vores tids store forfattere. Han har været med til at filmatisere Herman Bangs romaner Ved Vejen og Ludvigsbakke, og mener også, Bang bør læses i dag. Det, som er moderne ved ham, og det, som gør ham aktuel, er, at han også, uden at føle sig forpligtet til det, gik ind i tiden. Eksempelvis mener Rifbjerg, at romanen Stuk, der handler om et fupbyggeri i København og en stor bolighajskandale, kunne opføres den dag i dag. Den er totalt aktuel. Han kan det der med enkle teatralske midler, at kunne viderebringe en psykologi, at skabe personer, som er levende gennem små karakteristiske træk i, hvordan de opfører sig, hvordan de gebærder sig i sammenhæng. Herman Bang blev født i 1857 på Als. Han blev student fra Sorø Akademi, og i 1878 debuterede han som journalist i Jyllandsposten med småbreve fra hovedstaden. Som den første indførte han reportagen i dansk journalistik. En af hans berømteste reportager er skildringen af Christianborgs brand i 1884, som starter med, at han sidder med sydende hoved og rystende hænder og skriver, mens brændende bjælker falder ned omkring ham. Med et lød et tilbage, og en brændende lem faldt ned forbi os. Derpå blev det ganske mørkt. Jeg ved ikke, hvad der så skete. Nogle stemmer skreg, stans, stans, det brænder under os. Men råbene lød ligesom utydeligt, og vi stansede ikke. Vi styrtede frem i ravmørke og faldt over slangerne, som lå glemte på trappen. Røgen fyldte rummet med en kvalm og uigennemtrængende masse. I et af sine første værker skriver Herman Bang, at efter at voldene omkring København er faldet, må voldene i litteraturen også falde. Man skal simpelthen ud af den der klaustrofobi, der kendetegnede det gamle København, og både litterært og psykologisk og politisk og på alle mulige måder åbne op for den her moderne verden. Derfor engagerede han sig også stærkt i byggeriet af Frihavnen i slutningen af det 19. århundrede og forsøgte at profilere København uden for landets grænser. Han var optaget af forretningsliv og så Frihavnen som noget, der kunne udvide København endnu mere, altså simpelthen sætte København i forbindelse med verdensmarkedet. Men anstrengelserne afstedkom også andet end positive reaktioner. Hans flamboyante væsen og det faktum, at han var homoseksuel, gjorde ham til offer for satiretegninger og hits. Det giver skrammer i lakken, men det giver altså også en mulighed for at indhøste nogle erfaringer, som man kan bruge til udformningen af det, som er forfatterskabet. Trods skrammerne elskede Herman Bang København. Han var en flanør, en byvandrer. Han elskede byens parker og var især glad for Ørstedsparken, som for ham var en oase midt inde i byen. Og for Café Aporta på Kongens Nytorv, der stadig ligger med udsigt til Det Kongelige Teater. Et sted Herman Bang ofte kom. Når man kigger derop, kan man jo se, at den der balkon, jamen det er jo en balkon, der vender ud mod Kongens Nytorv, hvor man kan sige, at Kongens Nytorv er selv en scene. En af de scener, han er allergladest for at komme på. Og han ville selv være skuespiller, men uden held. I stedet begyndte han at oplæse teaterstykker, noget der nærmest blev til et skuespil i sig selv. Et af hans store numre var at læse den scene op i Stuk, der hedder Gravesens Bal, som er en virkelig tour de force, hvor den får på alle tangenterne. Ikke? Gud fri os for stank. Det var Amalie, der var gået videre og havde åbnet døren til balsalen, hvor frøken Frederikke og frøken Sofie draperede de sækkelæres. Selv frøken Frederikke kunne ikke påstå, at de just duftede. Når så vi skal forgives, skingrede frøken Amalie og pustede. Der blev et spektakel, hvor Frederikke hylede af fuld hals, og alle seks kom til at skændes. Man tog parti for Frederikke. En litterær arkitekt i Martin Særlangs øjne, og en, der med sin litteratur byder op til dans i Klaus Rifbjergs. Det er to forklaringer på, hvorfor Herman Bang stadig er aktuel den dag i dag, når det handler om litteratur og Københavns modernisering. Det at fange øjeblikket, fange tidsånden, det er jo det, han gør. Her har du noget, som kan berige dig sådan, at du som menneske kommer et lille niveau højere op, end du troede, du kunne.
det er nu ikke så ringe.